I Pæreby, der er der et netværk af små gader, gågader, handelsgader. Og det er også noget af det, som jeg kan sige har været med til at forbedre byen betragteligt. Altså de her butikker, de var her også dengang, jeg var her før, men nu er der jo nu er det blevet til gågader, og der er fin flisebelægning på fortorven. Og så er det så, at alle de handlende, de sidder her i solen og sælger deres ting. Vi nærmer os torvet, og der er byens moské. Og som I ser, så er der sælges der alt muligt her. Beklædning især. Og man kan undre sig over, at de sælger stort set det samme alle sammen. Så på den måde tror jeg, de faldbyder hinanden, men det er ikke noget, jeg har forstand på. Men der kan man se, der er alle butikkerne. Det er rigtig hyggeligt. Der er en god stemning. Og Gert, han står der og køber sokker af en mand, som oven i købet giver kaffe, mens vi handler med ham. Og derhen, der ligger der en og sover. Nogen prøver at vække vedkommende. Det er også en del af livet her. Desværre. Romærer, dem er der nogen af, der går og tigger. Men sådan er det. Meget stemningsfyldt og autentisk.